Og så blev klokken 8:03. Her er det Danny Fobian, der byder rigtig hjertelig godmorgen og velkommen til en vidunderlig onsdag. Det er den 29. april. Det er næsten slut på måneden. Der er snart løn. Og så er det altså også i dag, at Cirkus Nemo starter deres Danmarks turné. Nogle andre cirkusfolk, vi har på besøg her i studiet her til morgen, det er Peter Jørgensen og Anne Elton. Godmorgen begge. Velkommen til begge to. Og det er måske ikke ligefrem Cirkus Nemo standard og skulle til sige storhed og kapital, der ligger bag. Til gengæld er der masser af hjerte og sjæl, for det er jo altså i morgen aften kl. 19:30, at cirkus rykker ind på Frederiksøen. Det er derfor, jeg er. Godmorgen og velkommen. Hvad er det, der skal ske helt kort i morgen? Jamen i morgen kl. 8:30-10, der holder vi den første cirkusvarieté på Frederiksøen. Og cirkusvarieté, jamen ordet varieté, jeg tror ikke, jeg har hørt nogen under 50 bruge det for nylig. Hvad er det nu, den varieté? Jeg tror, den fra definitionen er et eller andet med, at det er en bred en optræden eller en forestilling med usammenhængende numre, hvor der kan være alt fra dans til musik til jonglør til, ja. Det var faktisk en meget god beskrivelse af programmet her. Ja. Jeg kalder det sådan en morgenvarieté. Godmorgen og velkommen i studiet. Forsyner jeg med noget kaffe, mens vi lige starter med god musik. Her er det først Major Lazer og DJ Snake, og så jo altså Danske Mø. Her er Lean On. Klokken er blevet 8:04. Godmorgen. Det var Major Lazer sammen med DJ Snake, og så jo altså Mø her var Lean On. Og så har vi jo altså cirkus her i studiet her til morgen. Peter Jørgensen og Anne Elton er her. Jeg skal lige, inden vi snakker videre om cirkus, har I hørt det her, der er sket? Altså det nye, det er simpelthen det laveste, der er sket for menneskeheden. Jeg har ikke hørt det. Du har ikke hørt om selfie-stangen, ikke? Jo. Altså sådan en stang, man kan sætte sin smartphone på, så nu er der kommet en selfie-arm. I kid you not. Forestil dig selfie-stangen, men så er der sådan en hånd på. Så når man tager billedet, så ser den her selfie ud, som man har nogen, man trykker i hånden. Okay, det forstår jeg ikke. Altså, vi tager den igen. Selfie-stangen. Ja, ja. Så forestil dig sådan på selfie-stangen, der er der monteret sådan en mannequin-hånd. Så når man kan tage et billede, ikke? Så når man trykker på den der, så ser det ud, som man står og trykker ind i hånden, så man har en ven. Og så bliver der taget et billede. Og så tager man så et billede. Wow. Jeg kan godt høre, det er ikke fordi, du bruger hele din dag på at rende under og tage selfies, Peter. Men det er et imponerende koncept. Det viser meget godt, hvor langt vi er kommet ud. Lige præcis. Og en af de ting, jeg var meget betaget af ved jeres pressemeddelelse, det var jo, at der stod noget stil med, kom og mød dine bedste venner for første gang på scenen. Og det er så svedtudig. Jamen, så er tonen ligesom lagt an, ikke? Fordi det er jo ikke kun cirkus, det handler om i morgen. Det er også det her med at være sammen om noget, ikke? Helt klart, det er også en social dimension, altså. Men i morgen, I har jo fået lov at rykke ind på Frederiksøen hos kammeraterne på kammerateriet. Og hvad skal der ske? Jamen, der skal simpelthen ske det, at vi har sat et program sammen på 2 timer med 20 kunstnere her fra Sydfyn. Ja. Og som i alt sætter 13 numre sammen. Og der er fortælling, og der er cirkus, og der er musik, og der er dans, og der er mavedans, og der er akrobatik og jonglering og så videre. Så det er simpelthen poetry slam har vi med os. Så det er bare en blanding af alt godt. Og hvis jeg skulle sige, hvor er grænsen? Altså, er der et eller andet, hvor vi siger, ej, det hører sig ikke til her. Altså, det passer ikke ind. Der er ikke nogen grænse. Den eneste grænse, der er, det er, at vi ikke må hænge i kranen endnu. Hvad nu, hvis man ville stille op med at gåle lille Peter Edderkop? Gerne. Okay. Gerne. Der er man er på. Så der, i brun sovs, for eksempel. Og hvad, undskyld? I brun sovs. I stedet for vand. Jeg har på fornemmelsen, det kommer til at ske, eller hvad? Det gør det ikke. Men der skal være, altså, essensen er, at der bare skal være plads til det kreative og fantasien, der skal slippes løs. Og så skal man have lov til at gå på scenen og fyre den af. Og det er jo altså første gang i mands minde, at der bliver cirkus på Frederiksøen. Hvordan kom I gang med det her arrangement? For det tager jo tid at lave sådan noget, ikke? Selve arrangementet på Frederiksøen eller cirkusrummet som... Jamen, selve arrangementet på Frederiksøen. Jeg synes, det er nemlig en rigtig modig idé at komme i gang der. Jamen, altså, historien er egentlig, at jeg boede i Berlin og læste cirkuspædagog. Og der mødte jeg Max, som lavede cirkusvarietéen Månens Børn. Kender det som Måns? Den satte jeg op på lærerskolen, da jeg kom hjem, fordi jeg blev så inspireret af Max. Og så begyndte vi på cirkusrummet, foreningen her, som vi har startet for nogle måneder siden. Og så tænkte jeg, eller Peter og jeg, vi snakkede sammen med de andre også, og så blev vi enige om, at det var tid at lave, ikke Månens Børn, men lave en ny varieté i Svendborg, sådan så at Svendborgs borgere har mulighed for at komme og se, hvad det er, cirkus kan. Så det er derfor, at der blev det lille frø sået, og så måtte vi rundt og finde nogle steder. Og så er kammerateriet jo bare et hit, og Frederiksøen ikke mindst.
Ja, lige præcis, at det er også... det er også for at sende signaler om, at vi skal ud på Frederiksøen, der skal ske noget på Frederiksøen. Altså sådan kulturelt set, så tror jeg ret mange er enige om, at det er et hotspot. Og det vil vi ligesom også gerne ud og ikke sætte flaget i, men ligesom markere, at det er bredt, og det er egentlig for alle. Det skal være tilgængeligt. Og så sidste, jeg havde på besøg, der var det jo et arrangement i hold, hvor der var plads til en 30-40. Nu er det jo væsentligt større, så man kan sige, det vokser. Oplever I også, at interessen generelt for cirkus vokser i Svendborg? Ja, altså helt klart jo, men det er jo også, altså det er jo også, der er ligesom også noget feedback i det, altså jo flere, der hører om os. Det er også sådan, vi vokser også, samtidig med, at folk, altså vores tilhængere, eller hvad siger man, dem, der hører om os, vokser. Så jo flere, der hører om os, jo flere hører om os. Og jo flere, der kan lide os, jo flere kan lide os. Og der er ikke nogen indtil videre, der ikke kan lide os. Så det vokser helt sikkert. Og jo flere vil gerne lave cirkus. Ja. Ikke mindst. Det er vist det, man i businessmagasinerne kalder for rigtige synergieffekter. Vi er i gang med en ny dag her på Diablo. Vi skal tale om cirkusrummet lige om lidt. Men først er det her Kim Cesarian og Undressed. Klokken er blevet 8:12. Vi er i gang med en ny dag her på Diablo. Og så er der jo morsdags gavejagt. Husk, du kan sende en sms med teksten change og så dit navn til 28 103 103, så er du med i gavejagten her den her morgen. Godmorgen. Sydfyns bedste morgenmusik, klokken blev 8:15 med Kim Cesarian og Undressed. Og så er der gået cirkus i studiet. Ja, man kan ikke se det, men Anne, kan du lige sige noget? Jeg kan prøve. Jeg gør det. Det, der sker nu, er, at en af mine gæster, Anne Elton, der var altså med til at starte cirkusrummet lige nu, stopper hovedet, og der kom du op igen. Og det, man kunne høre, var måske verdenshistoriens første interview med nogen, der stopper hovedet samtidig. I har jo altså, fordi I har startet cirkusrummet, og det er også med det i mente, at I har jeres forestilling på Frederiksøen i morgen aften kl. 19:30. Men cirkusrummet er jo også meget mere end det. Peter, hvad går det sådan helt overordnet ud på? Cirkusrummet som forening har som formål, at der er ligesom flere formål. Der er et formål, der hedder at udbrede kendskaben til cirkus, og det er implicit en del af det, er at udbrede lysten til at dyrke det. Derudover er der at skabe mulighed for folk, der allerede udøver det, til at få et sted, altså til at gøre det. Og der ligesom overordnet set af rummet, som også navnet indikerer, at få skabt det fysiske, men i mindst lige så høj grad psykiske rum for, at man tør være fjollet, man tør lave cirkus, man tør komme som man er, og ikke mindst, at man tør bevæge sig sammen, fordi det cirkus handler om, er legen, og det der omdrejningspunktet er den leg, som er et møde, hvor folk bevæger sig sammen og laver, og simpelthen bare laver ting, fordi det ikke kan lade være, fordi det er pisse sjovt. Ja, for det kunne jeg jo mærke før, man kan jo se det på Diablo Play her lidt senere på dagen, når vi lægger klippet op, at da du stod på hovedet, og Peter, du var i gang med at jonglere, og der er du så nu igen, jamen der sker jo også noget, altså ligesom når man altså, med et fællesskab, der kommer grin lige pludselig, så stod vi alle sammen, producer Peter kunne næsten ikke holde kameraet, og jeg stod og grinede, altså hvad er det, der sker, når man begynder med de der fysiske klovnerier? Jamen, altså, der sker det, at man bliver glad. Og der sker det, at så snart man bliver glad, så kan man komme ind i et flow, hvor man glemmer alt om tid og sted, som cirkus kan give. Og så, når man begynder at lege i den her... Fordi vi leger, lige så snart vi står på hænder eller jonglerer, og I begynder at grine, så går der leg i den. Ja. Og så sker der simpelthen det, at man får lyst til at lege endnu mere, og der kan opstå noget, der kan opstå ting. Altså, der kan opstå en masse socialt, men der kan også der opstå en masse kreativitet iblandt. Og det er simpelthen det. Altså, det er sådan de små grundstykker, der kan vokse rigtig meget. Det er rigtig hyggeligt at på besøg. Nu skal vi lige have noget mere musik, og her faktisk en dame, der for et par siden spillede lige præcis på Kammerateriet. En god veninde, Marie Fank, af radioen. Hun er simpelthen så sød. I skal se, også på Diablo Play, da hun var. Hun er virkelig, virkelig dejlig pige. Her er hun et genhør med Save a Little Love, og klokken den er blevet 8:18 på en vidunderlig onsdag. Godmorgen. Det var Moves Like Jagger fra Maroon 5 og Christina Aguilera. Vi er i gang med en ny dag, en vidunderlig onsdag morgen, og vi har jo altså cirkus i studiet for alle pengene. Jeg har Peter Jørgensen og Anne Elton med, og I er jo fra den forholdsvis nystiftede forening Cirkusrummet. Hvor lang tid har I egentlig været i gang? 3-4 måneder? Ja,
altså under det her navn i 2,5 måneder, men siden november, sådan, der startede bevægelsen, så man kan sige det sådan. Ja, det kan man vel egentlig godt, fordi I har jo altså stærke traditioner også fra international cirkus. Jeg ved, Anne, du har blandt andet været jo i Tyskland, hvor du har optrådt en del. Og til arrangementet i morgen kl. 19.30 på Frederiksøen, jamen der er der som sådan ikke nogen entrépris, men prøv lige at forklare det. Man har i Tyskland, der, når man optræder og laver den slags sammen, et ord, der hedder spente. Ja. Spente er et fantastisk ord. Spente er... Er det tysk eller cirkussko? Ja, eller hvad? Nej, det er tysk. Det er sådan et tilskud. Altså, det kunne da godt være, der findes sådan en... Der må der findes nogle cirkusjargon, ikke? Ja. Det gør der. Cirkusspente. De gruse cirkus. Nej, jeg ved ikke. tilbage til spente. Det er det, vi arbejder med i morgen også på Frederiksøen. Det er sådan så, at det er tilskudsberettet. Det betyder, at vi ikke sætter en pris, fordi vi vil gerne give alle mulighed for at komme. Og det vil sige, at har man penge, så kommer man, og har man ikke penge, så kommer man også. Og så putter man i hatten det, man har og synes. Og det kan man gøre, når man går ind, og så kan man, når man går ud, lige putte lidt mere i, hvis man synes, at det var rigtig godt. Og så blev vi spurgt for, at man må tage, hvis man synes, det var rigtig dårligt. Og så var vi sådan, ja, fordi så har vi ikke leveret det, vi skulle. Jeg prøvede at gøre mig lidt lystig her, da musikken kører. Men jeg kan se, Peter, at du mener jo altså det her med... At hvis det ikke har været godt nok, og folk ikke synes, det har været det værd, så skal de tage deres penge, fordi du vil kun have folk giver det, de synes, de har fået value for. Og det kunne jeg se, du tager det ret alvorligt, faktisk. Ja, jeg tror for det første slet ikke på, at det handler om penge. Altså penge, det er ligesom en måde for os, fordi pengene går til foreningen, og det er ikke nogen hemmelighed. Og til kunstnerne. Som får noget i løbet af aftenen. Ja. Men i foreningen generelt, så vi kan bruge det på vores kunstner, men det cirkus er ikke ekskluderende på nogen måde, og det må heller ikke være økonomisk ekskluderende. Altså hvis folk, altså det er heller ikke sådan, at vi står og tjekker, om folk har smidt penge i. Altså det er overhovedet ikke det handler om. Det handler om at give muligheden for det her. Hvis folk synes, det er fedt, har lyst til at yde noget, så er det symbiotisk. Det er ligesom de der, hvad hedder det, softwareprogrammer, man ligesom donerer til, hvis man synes, det er fedt. Ja. Altså, sådan, det er ikke, der er ikke nogen, der tjekker det. Der er ikke noget regelsæt. Det er sådan, det er helt åbent. Det er karma. Ja, der er bare penge i, ikke? Pengekarma. Nå, det var en fornøjelse at have på besøg. Jeg ønsker jer rigtig held og lykke, både jo altså med foreningen, og så i morgenaften. Det er hver gang, jeg hører om nogen, der laver noget nede på Frederiksøen, så tænker jeg, ja, nu begynder der at ske noget. Ikke bare snak, men rigtig action og handling. Det er morgen kl. 19.30, og... Det bliver festet. Hvad skal der ske efter forestillingen med cirkusrummet? Det fortsætter så, ikke? Eller hvad? Jamen, cirkusrummet er her for at blive. Det er her for stage. Det er for good. Vi har blandt andet planlagt workshops i starten af maj. Den 9. og 10. har vi begynder workshops i henholdsvis jonglering og stav. Ildstav, faktisk. Som kommer til at foregå. Hvad laver du? Jeg går til fodbold. Jeg går til badminton. Jeg går til ildstav. ja, det er det. Men det er også for at tilbyde et alternativ til som fritidsaktiviteter. Fordi det er jo undervisning, de der workshops. Og det fungerer på samme måde med, at det faktisk er gratis. Og så har vi en landsforening, der hedder Dubal, som det kunne være, du skulle præsentere dem. Så må vi lige vente til et kort øjeblik, fordi nu er vi simpelthen der, hvor der er nyheder, og klokken er nemlig 8:30. Godmorgen. Sydfyns bedste morgenmusik. Calvin Harris sammen med Heimer her, den seneste, der hedder Pray to God. Og altså på en vidunderlig onsdag morgen, hvor klokken er 21:21, og så er det jo dansens dag i dag. Altså, det er hele dagen i hele verden. Dansens dag, det er UNESCO, der afholder det her fine arrangement, hvor der altså sættes fokus på at bevæge sig og komme hinanden ved. Og det kunne også godt være indgangen til mine to gæster her til morgen, Anne Elton og Peter Jørgensen fra Cirkusrummet, der jo altså har forestilling i morgen aften på Frederiksøen. Og hvad man ikke har kunne se her, mens sangen spillede, var jo altså, at I har igen lavet cirkusartisterier, som min kollega konstaterede tørt, da han kom ind. Ja, nu er der stået en klovn i det studie hver morgen siden august, så er det på tide, der kommer lidt mere i cirkuset. Så. Jeg tror, det var mig, vores konsulent refererede til. Men det handler jo altså om forestillingen i morgenaften, men så også fremtiden for cirkus. Og så er der en forening, Anne, som vi startede med at snakke om lige før, inden vi skulle i gang med nyheder og musik. Landsforeningen, ikke? Jo. Ja, lige præcis, ja. Jo, Dubal, som er Danmarks Ungdoms Børne- og Artistlandsforening. Det var ikke Artistlandsforening, men det var Artist. Ja, det lød nemlig sådan. men Dubal er landsforeningen, som man bliver medlem af automatisk, når man er medlem af Cirkusrummet. Og det betyder, at vi jo laver i Cirkusrummet workshops her i maj. Og samtidig så kan man også tage til Dubals workshops, som vi laver i Kristi Himmelfartferien op i Skive.
som bliver med luftakrobatik og linedans og akrobatik også. Så det er bare for at sige, at cirkusrummet er bredt. Det er ikke kun herhjemme i Svendborg, men det er også nationalt, og så bliver det jo internationalt. Og måske er så også en mulighed til dem, der måske aldrig rigtig har fundet sig hjemme på fodbold eller badmintonbanen, at det her er en anderledes måde at bruge kroppen og socialt samvær på, som vel minder meget om at gå til sport, men som også bare lige har nogle andre elementer med inden, ikke? Jo, helt sikkert. Jo, og også folk, der er sindssygt dygtige til badminton og sindssygt dygtige til fodbold, og de er også velkomne. Eller sådan, det er ikke kun for nogen, det er kun for alle. Altså, så hvis man kan, jeg ved ikke, hvad det hedder med sådan en bordtennisbat, hvis man kan tage sådan 10.000 af dem på kort tid, så er man velkommen. Ja, eller alle, ja, alle er velkommen. Det er simpelthen det. Peter, producer Peter, vi skal i gang med at øve os. Nu, vi må slutte. I får et par bolde hen. Ja, og tak for det, siger jeg. Og så tak for besøget til Peter Jørgensen og Elton. Det er altså i morgen aften kl. 19.30, at der er mulighed for at se jeres forestilling på Frederiksøen hos kammeraterne Lasse og Rune Kammerateriet. Tusind tak for besøget. Jeg kaster bolden tilbage og siger, vi ses næste gang. Ja. Det gør vi.